sammen, og velkommen til. Jeg vil i dag vise, hvordan jeg laver en lykke på en flueline med en nylonkerne. Først har jeg haft fluelinen i acetone. Skal vi lige låge på der igen, for sikkerhedsmæssige årsager. Så skal I se, den er meget blød nu. Så laver jeg lige en lasso med fletline rundom. Så tager jeg coating af. Så det. Så kan vi se, så er nylonkernen blottet her. Og den har ikke taget skade af acetonen. Så tager jeg en tus, det kan være hvilken som helst farve. Det vigtige er bare, at det er en farve, som man kan se. Og jeg bruger en rød, fordi det er lige det, jeg havde. Sådan der. Fordi så nu, når det er, at jeg fører nylonkernen her op igennem et braided loop. Jeg laver lykkerne med braided loop, det holder sindssygt godt. Det er ikke det kønneste, men det er ekstremt effektivt. Så kan jeg simpelthen følge spidsen op igennem. Og så har jeg fuld kontrol over det. Eller over spidsen derinde i, med hvor den er. Så arbejder den igennem ved at presse braided loop sammen, fordi så udvider den sig. Og så kan jeg trække det ind igennem, eller skubbe den op igennem. Og det gør vi så hele vejen op. Til lige bag ved lykken her, nu er vi snart oppe. Det er en lidt lang braided loop det her. Så den skal skubbes et godt stykke vej. Så kommer jeg op til her, hvor det er, at den er trukket ind igennem sig selv og sluttet hernede. Kører lige lidt for bag enden. Så skal vi lige have den ud igennem her. Det kan godt være lidt bøvlet, men den er godt nok bøvlet den her gang. Sådan der. Trækker til. Så der hvor det er, at den begynder at være coated, fluelinen igen, at det sidder helt heroppe, hvor det er, at kernen stikker ud igennem. Så tager jeg et normalt stykke fluebindingsrør. Bare sådan en lille kort stykke på et par centimeter, som vi selv har klippet til. Og laver en nail knot med det. Så gør jeg simpelthen bare det, at jeg tager linen og kører rundt om røret. Mindst 4 gange vil jeg sige. Jeg plejer altid at se, om jeg ikke lige kan strække den op til 6. Det er vigtigt, at tørnene her de ligger meget tæt. Det kan godt være lidt bøvlet det her. Så det gælder om at de første par gange at tage så god tid til at gøre det. Tage enden og stikke ind igennem røret. Så den kommer til at ligge inde under alle de tørn man har lavet. Så trækker røret ud. Og nu skal man passe på. Skifte hånd lige så forsigtigt. Nu har jeg prøvet det her rigtig mange gange, så det går lidt hurtigere, end hvis I skal gøre det første gang, sikkert. Strammer det lige så forsigtigt til, så det begynder at sidde der. Sådan der. Så kommer det til at se sådan her ud. Dejligt nydelig. Skubber jeg lige sokken herop, så den udvider sig. Så må man selv bestemme, om man vil tage en tang og holde fast i, nylonenden, eller man gør ligesom mig, så bare bruge biserne. Og så stramme til, så det strammer ind her. Så nu er kernen på fluelinen jo simpelthen kommet udenpå sokken her. Det vil sige, at det her det kan aldrig, og jeg mener aldrig nogensinde gå op.
Det er en sindssygt stærk løsning. Der er endnu større chance for, at fluelinen den kommer til at knække ind midt på, end her på ved Løkken. Og der skal vi skal have en bevægning mere på. Og der tager jeg fluocarbon i 0,28 cirka. Et godt stykke. Right. Lægger det ned, sådan der. Det laver en nail knot igen. Så er det vigtigt her, hvor jeg har mit korte stykke her. Der ligger, spidsen af mine tråder. Nu bruger jeg en tråder, for det er meget tyndt, så med et fluebindingstråd er det meget svært at kontrollere. Meget bedre med en tråder. Så de tråderen og den korte ende kommer til at pege den samme vej. Tag den lange ende og vikler fremad mod den korte ende. 6-8 gange. Og det er også vigtigt, at man lige har strukket sokken ud, så den ligger helt tæt ind på fluelinen. Skifter hånd. Fører det lange stykke, det som vi har tørnet rundt om sokken og fluelinen, ind i, trækker ned til og igennem. Strammer ind. Så kan vi lige forsikre os om, at det hele ligger som det skal. Det ser fint nok ud. Fugter. Så. Og strammer til. Meningen med den bagerste knude her er jo, at den skal stramme ind på fluelinen, som bliver strammet ned i. Så rører den nemlig ingen steder. Så skal det bare klippes til. Og det er tidlig jul. Så. Flosser det bagerste op her. Eller bagerste, der sidder her, flosser det op. Med en dubbingnål eller et eller andet spidst. Klipper enderne af så tæt som overhovedet muligt. Så. Og så plejer jeg bare at give den noget lim hernede ved den nail knot, der er hernede. Bare lige så den dækker over nail knotten og det flossede stykke, der kan stadigvæk være nogle små tjavser der. Det ser ikke så kønt ud, men det er nu lige meget. Ja. Og så heroppe ved nail knotten heroppe man har lavet, og så lige lidt over, så det kommer lidt over fluelinen, der sidder herinde bagved. Så er den simpelthen bulletproof, og det holder bare. Det tør jeg godt at anvende til de største laks i Østersøen. Så tusind tak fordi I kiggede med. Håber I lærte noget af det her. Hvis I har nogle kommentarer, så kan I jo bare smide nogle og spørgsmål. Så husk en tommel op til videoen. Det vil være dejligt. Tak fordi I så med. Hej hej.